Jeg ved godt, hvem der spiller med hvem, men det er lidt som om, vi er nogen, der skal bevise noget for andre. Og nogle par, de nærmest splitter op og står i hver deres gruppe, så det er sådan lidt kaotisk. Jeg tror sgu ikke rigtigt, David vil spille med Andreas i hvert fald. Det er bare mit indtryk. Det tror jeg heller ikke. Men ja, i forhold til det, altså... Jeg synes bare, du kommer ikke rigtig at hive fat i folk, og, eller så er det været som bare, så hiver du ikke fat i mig. Jeg har snakket meget taktik med mange af de andre drenge, og jeg synes bare, du har været lidt på passiv. David skal bare lukke røven. Det kan godt være, at Andreas ikke har snakket så meget taktik med David, men det har han heller ikke omvendt. Jeg vil egentlig oprigtig gerne spille sammen med Stine, men i og med, at hun står sammen med Andreas lige nu, så synes jeg sgu, at det er for usikkert. Jeg vil gerne spille sammen med Stine, men ikke med Andreas. Jeg følte lidt som om, at der var grupper inden Emil røg ud, og nu er det lidt som om, at vi alle er blevet splittet fra hinanden. Ja, jeg føler også, at det bare er blevet kastet ind i en stor bold. Og så tror jeg lige, vi skal finde vores plads igen. Lige nu er det mega kompliceret, hvem der står i gruppe sammen. Jeg tror lidt, det hele er blevet kastet rundt, for der er ikke rigtig nogen, der tror på, hvad hinanden siger. Jeg synes, der røg mange ting op og ned, da Emil han forlod hotellet. Jeg synes stadigvæk, at der er mange muligheder, og der er åbent mange steder. Nu må vi se, hvor vi tager den herfra. Ja. Der er en intern krig mellem mig og David. Vi holder os lidt afstand fra hinanden, og så er det sådan lidt falsk imellem os.